Velkommen til Motor TV og velkommen til den store sodablæsertest. Og sodablæsning er, som navnet antyder, i familie med glasblæsning og sandblæsning. Det er bare soda, man blæser med. Et sodapulver, som er sådan nærmest at sammenligne med salt. Fint salt. Det ser sådan her ud. Og det har jo en helt anden beskaffenhed end sand og glas har, så derfor får man selvfølgelig også et andet resultat ud af det. Og det er det danske firma JVL, der laver det. De laver også den her Airboy, som I sikkert kender. Og så laver de altså den her sodablæser til hobby hjemmebrug. Den er i mine øjne fuldstændig målrettet og skræddersyet til sådan nogle hobbymekanikere som os. Det, der fik mig henledt på sodablæseren, var sådan set mine karburatorer her, som jo er møghamrende beskidte. De virker. Der var egentlig ikke brug for at renovere dem. Jeg vil bare gerne have dem rengjort. Og normalt så vil man jo, hvis man skal rengøre sådan noget, glasblæste skilten ad til atomer, glasblæsten, og så kan man så bokse med alt det glasstøv ind i de kanaler, der er i en karburator. Det vil jeg gerne undgå. Og der er det jo interessant, hvordan sodablæsningen kunne hjælpe mig i mål der. Men hvad kan sodablæsningen ud over det? Jeg har sådan nogle bremsecylinder der. Jeg har et hjulophæng i støbejern med overfladerust på. Det vil man typisk få sandblæst, men kan sodablæsningen hjælpe mig der? Så har jeg også herhenne, det er også til hjulophæng. Det er der, hvor hydraulastikken sidder på Monacoen. Der sidder sådan det er en aluminiumsklokke, det her, der har fået noget tekstil. Den skal jo også renses af. Hvad kan sodablæsningen gøre for mig der? Så har jeg hele motoren, som jeg har taget ud. Bunden er aluminium, det midterste er støbejern, toppen er sådan et dæksel, der gerne skulle være forholdsvis blankpoleret. Hvad kan sodablæsningen der? Og så kan vi jo også lige til sidst filosofere lidt over, kunne man egentlig sodablæse en hel bil og skrælle lakken af den? Fordi det er jo mere skånsomt end en sandblæsning er, men kan det egentlig gøre jobbet, hvis det var det, man ville? Så let's get started. Vi starter med den her. Og jeg går udenfor, fordi jeg har jo selvfølgelig smugtestet det her. Jeg kan sige, det støver af helvede til, så man kan altså ikke gøre det indendørs. Og som man kan se, så har testpersonen her valgt at undlade at tage støvmaske på. Det vil jeg på det kraftigste advare imod. Selvom sodapulver ikke er sundhedsskadeligt, så skal man naturligvis ikke indånde det. Fjols. Altså jeg vil sige, på sådan noget aluminium her, der er det godkendt, der er det rigtig godt. Men hvad nu, hvis man tager nogle af de andre emner med en anden beskaffenhed, som jeg har fundet frem? Hvordan reagerer de på sodablæsning? Se nu her, den tager det faktisk ganske udmærket. Hvad så med hjulophænget af støbejern? Kan sodablæsning må rengøre den overflade? Så nogle gange så falder det sådan, så det lige skal ryste for at komme igen. Og det er meget nemt at konstatere, at den kan sådan set godt rengøre det, men prøv lige at se overfladen her. Det kommer aldrig ind til metallet, som en sandblæsning gør. Så sådan en metaldel her, den kan vi altså ikke hjælpe på vej. Så er der plastikbeholderen. Den vil man jo aldrig sende til hverken sand- eller glasblæsning. Hvad kan sodablæseren her? Som man kan se, fjerner sodaen fint de sorte aflejringer på plastikken. Man skal ikke for tæt på, for så bliver overfladen lidt ru, men er man nænsom, så fungerer det. Det er rigtig godt. Sodablæserens helt store force er aluminium og emner med mange hjørner, kanter og kroge, hvor man ellers har svært ved at komme ind med børster og andet håndværktøj. Rygtet breder sig hurtigt i værkstedet, at sodablæseren er god til aluminium,
Så Schütz skynder sig at bestille tid til en sodablæsning af Weber-karburatoren til sin Mini. Schütz bruger 10-15 minutter på at sodablæse den, og sådan her ser den ud, da den er færdig. Altså, den sodablæser er imponerende effektiv, når det handler om aluminiumsoverflader, som har mange kanter og kroger i hjørner, og som har den her lidt ru støbeoverflade. Så tager det virkelig ved og fjerner snavsen. Hvis det er poleret aluminium, så er det som om overfladen er for hård, og den ikke rigtig bider på det. Og det samme er det jo med støbejern. Det er simpelthen for hårdt til, at sodapulveret tager fat. Så specielt på aluminium er det altså fantastisk godt. Jeg prøvede den på min motorblok også her, og der synes jeg også, at resultatet er blevet rigtig godt. Jeg rensede den første af i rensebenzin. Den var meget beskidt. Den havde kørt i rigtig mange år og stået i rigtig mange år. Så den tog jeg med en pensel og rensebenzin, og så har jeg sodablæst den efterfølgende, og jeg synes, den er rigtig fin. Og jeg har selvfølgelig også taget min SU-karburator, og den har jeg her. Og det er jo simpelthen bare sådan, det skal se ud. Jeg synes, det er super flot. Sodablæsningen efterlader som nærmest en lille beskyttende hinde på aluminium, og efterlader den ikke åben, som en glasblæsning gør, og det ser jeg også som en stor fordel. Søren har også brugt den. Han havde et plastikjob. Baglygterne, indsatserne til Alfa Romeoen var meget beskidte, og der var dårlige forbindelser i kontakterne derinde. De fik engang sodablæsning og blev nærmest som nye af det. Og så filosoferede jeg lidt i starten, om man kunne sodablæse en hel bil og sodablæse lakken af den. Og ja, det kan du faktisk godt. Altså, der er kraft nok i til, at du kan tage lakken af. Problemet er, at du skal jo bruge rigtig meget sodapulver for at kunne gøre det. Så det vil svine helt koloenormt meget, og selve prisen for at gøre det, altså for hvor mange penge skal du købe sodapulver, det vil blive nogle 1000 kroner, så spørgsmålet er, om det ikke var bedre at få det gjort ude i byen. Så der er selvfølgelig sådan et indbygget, hvor meget sodapulver vil jeg bruge på min opgave. 5 kilo af det der sodapulver koster vist 230-40 kroner, mener jeg det er. Så det sætter en begrænsning, men til alt det, som vi har fået sodablæst her, det er imod væk blevet til nogle dimser efterhånden, der har vi altså ikke brugt 5 kilo endnu, så det rækker rimelig langt, hvis man doserer det rigtigt. Det var den store sodablæsertest. Jeg håber, at I synes, at det var interessant. Det er i hvert fald nu er tippet om, at det findes i hvert fald givet videre herfra. Adios.